Da filmen kom til i 1890'erne, varede det som regel kun under et minut og viste bare en enkelt scene. En meget kendt film er Toget, der stopper ved perronen, lavet af de franske Lumière-brødre i 1896. Filmen varede kun 50 sekunder, men vakte stadig stor opsigt. Dengang var filmene uden lyd og farve og havde næsten ingen filmisk teknik. Alligevel blev The Cinema meget hurtigt populært, da det var en nem og billig form for underholdning, og allerede ved århundredeskiftet kunne det sammenlignes med teater som underholdningsform. Lumière-brødrene opfandt film i 1896. De opfandt det, man kalder filmprocessen. Filmprocessen fungerer ved, at man viser en masse billeder hurtigt, og på den måde skaber man en illusion, som ligner, at billederne bevæger sig. Det er den samme teknik, man benytter sig af i dag, dog er framesene blevet meget bedre. Efter denne teknik blev opfundet, gik der ikke længe før, at man kunne se den første film. Den første film, der blev lavet, var i 1896 og var instrueret af brødrene Lumière fra Paris. Samme år lavede de to brødre tre små film, alle på under et minut, og præsenterede dem for pariserne. Den første filmforevisning i Danmark fandt sted på Rådhuspladsen den 6. juni 1896, det vil sige det samme år som den første film. Filmforevisningen indeholdte korte film, som sandsynligvis var engelsk produceret. Den første danske film, der blev lavet og udgivet, var i 1907. Filmen hed Isbjørnejagten. Ham, der stod bag filmen, var Ole Olsen. Olsen havde fået inspiration til at lave filmen fra den cirkusudstilling, han tidligere havde arbejdet på. Isbjørnejagten handler om en jagt efter en isbjørn, som Ole Olsen havde købt fra Zoo. Filmen blev så stor en succes, at han besluttede sig for at lave endnu en. Men denne gang skulle det ikke være ham, der stod bag det, men Nordisk Film, som han stiftede i 1907. Den nye film, han lavede, hed Løvejagten, og havde det samme plot som Isbjørnejagten. Men Løvejagten blev lovlig i Danmark, på grund af at han dræbte to løver i selve filmen. Men det stoppede ikke Ole Olsen, som valgte at sende sin film ud til hele verden. Dette var begyndelsen på det verdensomspændende filmindustri for Nordisk Film. Løvejagt var en af de første dansk producerede film med Ole Olsen som producent. Grundet den tidligere film Isbjørnejagten var Ole Olsen interesseret i at lave en film mere, da den forrige film tjente 40.000 kroner, som i dag svarer til 2.760.000 kroner. Filmen var en succes, hvilket lagde grund til Løvejagten, som endte med at tjene sig selv ind 10 gange dens originale bekostning, hvilket er den største succes, Nordisk Film nogensinde har haft. Filmen blev til en stor succes. Det var en helt ny måde at blive underholdt på. Filmen skabte et fællesskab i byerne, fordi man nu havde noget, man sammen kunne gøre. Noget nyt og spændende. Udover den nye underholdning fik mange mennesker et chok over den nye teknologi, og hvad den nu var i stand til. Der blev i de danske biografer vist en film, der hed Tog ankommer til perron, og titlen beskriver helt perfekt filmen. Det var nemlig bare et tog, som ankom til en perron. Men folk begyndte at løbe mod udgangen, da de så filmen, fordi de ikke forstod, at det hele foregik på lærredet og ikke med et virkeligt tog. Teknologien gjorde, at det blev klar over, hvad den kommende teknologi kan. Deres virkelighedsopfattelse blev ikke påvirket denne gang, da den udelukkende brugte teknologien til at underholde. Løvejagten var en af de første film og blev derfor lavet af råfilm. Det skyldes, at ændre fejlen på råfilmen var for dyre og at fjerne. Hvilket er årsagen bag de mange fejl og pletter på filmen. Årsagen til dette skyldes ikke nogle kreative valg, men blot en mangel af forbedringer. Fordi pengene og teknologien ikke var der til at fjerne dem, blev de i filmen. Det var almindeligt for den tid at have dem, fordi at fikse det var en dyr og langsom proces. Mange senere produktioner har forsøgt at fjerne dem, for at få et mere virkelighedsnært udseende. Men denne film har beholdt dem. Det kunne være økonomiske årsager, men det kunne også være et forsøg på at gendanne det udseende af gamle billeder fra ekspeditioner i Nordafrika i det 18. århundrede. Skuespillerne var ikke professionelle filmskuespillere, fordi denne faglinje endnu ikke fandtes. De var personlige venner af Ole Olsen, og de havde ikke nogen tidlig erfaring med skuespil. Dette kan ses gennem hele filmen, hvor de fumler rundt. Tidspunkter, hvor dette er specielt mærkbart, er i de handlingsløse scener, hvor de blot fik at vide, at de bare skulle ryge en cigaret. Da skuespillerne var amatører, var der mange fejl i forhold til positioneringen, hvor skuespillerne ville stille sig ud af billedet. En af skuespillerne blev også udskiftet under filmningen, fordi kameraassistenten gerne ville være i en af scenerne. Dette var meget værdigt, fordi at han var mindre og ikke havde skæg som den tidligere. Årsagen til disse valg er åbenlyst ikke noget kreativt, men skyldes blot det faktum, at det var praktisk talt en amatørfilm. Det var den første film af sin art, og der var derfor ingen erfaring med film. Det leder til de dårlige skuespillere, der ikke ved noget om positionering, og de akavede vinkler. Filmen er en stumfilm, men der spilles klaver i baggrunden, som ændrer sig i takt med hvad der sker. For eksempel da jægerne besluttede sig for at tage en lur, ændrer musikken sig til noget lignende en vuggevise.
Musikken bliver brugt her til at understøtte følelsen og handlingen i scenen. Her ser vi handlingen af scenerne, hvor tempoet stiger, og det stiller, hvor de falder. Man kan sammenligne filmen med en anden kaldet Himmelskibet. Den er fra 1918, og i forhold til andre film fra den tid, er denne film i meget bedre kvalitet. Det vil sige, at den har flere frames, lyden er bedre, lyset og skuespillerne er også bedre, og det er en ordentligt struktureret film. Filmindustrien er en konsekvens af den tekniske og industrielle udvikling efter revolutionen. I det nu blev muligt at vise billeder på et lavet i en hurtig sekvens. Hermed opstod en helt ny kunstart, et nyt medie. Spillefilm, som har haft en enorm kulturel betydning ved at give mennesker oplevelser og informationer i et omfang og på en måde, som det ikke tidligere var muligt. I begyndelsen var det billeder uden lyd, stumfilm, enten med musikledsagelse eller tekst. Men senere kom tonefilm. Film har således på mange måder sat gang i kulturelle ændringer og ændringer i livsstile, og meget mere ved at vise, hvordan mennesker lever og agerer andre steder i verden. Det betød meget for kulturen, at der kom film, da det var en helt ny form for underholdning. I starten var film noget, og de er lidt mere velhavende, men efter lønforhøjelse blev det mere tilgængeligt for middelklassen. Kort tid efter filmindustrien var opfundet, begyndte man at distribuere filmen til andre lande, da nogle af filmene, Ole Olsen producerede, ikke måtte vises i Danmark. Hvilket gjorde, at Olsen var nødt til at sælge filmene i udlandet, for at tjene penge. Film var også med til, at danskerne fik en ny opfattelse af verden, men at de andre lande i verden fik også en ny opfattelse af Danmark. I dag har filmen en meget større betydning og bruges ikke kun til underholdning, som da det blev opfundet i den industrielle revolution. Det bruges bl.a. til dokumentarfilm, nyheder osv. I år 1914 efter døden af Franz Ferdinand, tronfølgen til den østrig-ungarske krone, startede den første verdenskrig. Det var en krig, der varede i 4 år og bragte med sig hundredvis af nye opfindelser og industrier. En af disse var filmindustrien. Som en ny teknologi var der mange muligheder for filmen som et politisk redskab. Dette var noget, som tyskerne var de første til at erkende med deres brug af propagandafilm. Chefen af den tyske hær, general Erich von Falkenhayn, så en lovende fremtid i film, hvilket fik ham til at lave UFA, hvilket er der Universum Film Aktiengesellschaft. De blev dannet, da den tyske regering opkøbte alle nordiske filmgrene i Tyskland. De var et filmselskab udelukkende dedikeret til at lave tysk støttende film, hvor en af disse film kaldet Tragen Sie in der Arme var en film, der handlede om, hvordan unge tyskere skulle melde sig ind i hæren. Sammen med dem var Danmarks nordisk film de eneste, der kunne levere film til Tyskland på grund af et forbud imod udenlandske film, lavet af Kaiser Wilhelm, som var en adamant støtter af filmens brug i politik. UFA blev i løbet af krigen en så stor produktion, at de efterspilles op i 130 mindre filmproducenter. England under den samme tid investerede også penge i filmindustrien, men ikke til deres egen befolkning. Her var det film, som de sendte til Amerika, i håb om at få amerikansk støtte. En af disse film var The Battle of Somme fra 1916. Denne film viser, hvordan krigen så ud i håb om at få noget sympati fra den amerikanske befolkning, for at få den amerikanske regering til at deltage i krigen. Senere hen, specielt under den anden verdenskrig, er film blevet en utrolig vigtig del af politik. De spillede en kæmpe stor rolle under 2. verdenskrig, hvor englænderne hyrede de bedste instruktører i verden til at lave propaganda, og efter krig i dagens brug til næsten alt, man kan finde. Film bliver stadig brugt i dag til politik, hvor man har valgkampagner og regeringsvalg, hvor man kan støtte sig selv og støtte andre ved brugen af film. Den 23. april 1905 åbner Ole Olsen Biografteatret, som er en af de første biografer i Danmark. Den ligger stadig i Vimmelskaftet 47 i København. I begyndelsen af 1906 begynder Ole Olsen selv at producere levende billeder under navnet Ole Olsens Filmindustri. Den 6. november er den officielle dato for grundlæggelsen af Nordisk Filmskompagni. Isbjørnen på Globussen bliver selskabets varemærke, der løbet af de følgende år gjorde sin sejrsgang over hele verden. Nordisk Film var det første selskab i verden, som valgte at lave lange spillefilm. Det blev begyndelsen til den korte guldalder i dansk film, som i de følgende år stod stærkt på det internationale marked. Løvejagten optages og blev en kæmpe succes med 259 solgte kopier. Filmen kom til at koste Ole Olsen hans bevilling til biografteatret, da han ifølge justitsministeren blev beskyldt for dyremishandling, da han skyder løverne på åben skærm. Derfor måtte han ikke fortsætte optagelserne. Filmen fik først premiere i Danmark i 1908. I 1910 blev der introduceret flerspolersfilm. Ole Olsen overtager så ideen, og fra 1911 satte sig Novo Nordisk som det første selskab i verden, udelukkende på flerspolers spillefilm. I 1914
er når Nordisk Film Kompagni deres højdepunkt inden for produktionen af stumfilm. Der produceres 143 fiktions- og 46 non-fiktionsfilm, og mere end 7.000 kopier sælges. Under den første verdenskrig blev der sat en stopper for en stor del af filmeksporten, da USA blev den førende konkurrent. Det vanskeliggør i høj grad distributionen af film fra Nordisk Film over hele verden. Og det får selskabet vigtige russiske marked lukkes med revolutionen i 1917. Men det egentlige dødsstød for Ole Olsen i Tyskland var, at han blev tvunget til at afhænde sin interesse, som indbefatter ca. 60 biografer, et mindre produktionsselskab og en samlet aktieplan på 30 millioner mark. Nordisk taber adskillige millioner. Produktionen falder drastisk fra 1917, hvor der laves 60 spillefilm til et absolut nulpunkt i 1929. Nu er Nordisk Film Nordens førende producent og distributør af film, og bliver den største biografkæde i Danmark og Norge.